So to all Europeans, I say, our future is made in Europe. Together, we still achieve more than we do apart. We love Europe. We just hate the European Union. Once we've left, we are never coming back. Hvad er Europas rolle også i forhold til resten af verden? Du lytter til Europa under overfladen. Hvad skal vi, og hvad kan vi bruge EU til? Hvorfor træffes beslutningerne, og hvilke emner er helt aktuelle netop nu i EU? Sammen med eksperter og politikere skal vi prøve at gøre dig klogere på disse spørgsmål, når vi dykker helt ned under overfladen på unionens centrale temaer og udfordringer. Denne podcastserie er produceret af netavisen Pio for Socialdemokratiet med støtte fra Europanævnet. Velkommen til Europa under overfladen, som er en podcast, vi producerer for Socialdemokratiet med støtte fra Europanævnet. Dagens emne det er EU's genopretning og hvordan vi kommer ud af coronakrisen, eller om vi overhovedet er ude af coronakrisen. Men mit navn det er Niels Jespersen, jeg er til daglig chefredaktør for netavisen Pio. Og med mig i dag har jeg et panel, der består af dig, Johan Moesgaard Andersen, du er EU-chef hos Dansk Metal. Og så har jeg Julie Rosenkilde, du er sekretariatsleder hos Nyt Europa. Og til sidst Lars Andersen, direktør for Arbejderbevægelsens Erhvervsråd. Velkommen til, og velkommen til jer, der kigger med derude. Fordi at EU de har en genopretningsplan på hele 806,9 milliarder euro, som skal investeres i virksomheder i perioden 2021 til 2026. Og det skal især gå til grøn omstilling, til digitalisering, til infrastruktur og til sundhed. Og anledning for, at man bruger alle de penge, det er altså for at prøve at få Europa ud af det slæbespor, man har været i, siden corona først ramte sidste år, og jo desværre stadig rammer også i Danmark, og det kan vi komme ind på senere. Men jeg kunne godt tænke mig at høre først, fordi at vi ser jo coronakrisen meget i dansk perspektiv, og det er jo egentlig gået ret godt, og nok også overraskende godt. Altså, vi har jo faktisk lavere arbejdsløshed nu, end før vi startede. Men hvis nogen af jer kan prøve at sætte ord på, hvordan har corona ramt resten af Europa, og hvad har sådan været reaktionen fra EU? Hvordan har man prøvet at håndtere det sådan overordnet set? Jeg ved ikke, hvem der vil starte. I kan selv byde ind. Jeg kan da godt starte med at byde ind. Altså, vi er jo sluppet utrolig heldigt ud af coronakrisen. Vi havde også pengene til at selv kunne sætte en masse på et bræt, altså store kompensationsordninger. Vi havde også forskellige anlægsprojekter. Vi havde en masse opsparede feriepenge, vi kunne udbetale. Og vi har sunde offentlige finanser her i Danmark, men altså det er ikke, sådan set ikke ud andre steder. Og jeg vil også sige, at selve den måde, altså det, at vi er så digitalt et samfund, har også kunne betyde, at vi har kunne reagere hurtigt, vi kunne gøre hurtige ting, som man ikke har kunnet andre steder. Så derfor, jeg kan ikke lige tale, men jeg tror, der er vi på en 17-18 millioner arbejdsløse i Europa, og jo længere sydpå vi kommer, jo værre ser det ud. Og det lyder også af rigtig mange. Altså det er også mange på sådan et europæisk niveau, kan man sige. Altså 17-18 millioner arbejdsløse, det er mange. Ja, det er mange, og man kan sige, når man nu lavede de her pakker, sådan var det jo også lidt hos os selv, vi var virkelig nervøse for, at ville det her nu gå helt galt, ville det her sætte sig til noget alvorligt, og det var jo fordi, vi havde i baghovedet jo finanskrisen, hvor man jo reagerede helt åndssvagt på det fra EU, og som jo gjorde, at vi blev hængende i en krise i, ja, vi var vel fremme i 13-14, altså krisen kom i 8, og vi var vel først rigtig på vej ud af den i 14, fordi man førte en tåbelig finanspolitik. Og det tog man gudskelov så ved lære af, og der må man se de her pakker som en reaktion, som næsten var modsat den, man havde under finanskrisen. Det man vel kan sige, det er, altså nu er jeg meget enig med Lars, nu sidder jeg selv på en række poster i europæisk fagbevægelse, og det der i hvert fald er meget tydeligt der, det er at dem, der føler sig hårdest ramt, dem der sådan i virkeligheden giver mest, altså råber mest om hjælp her, det er jo det er spanierne, det er portugiserne, det er italienerne og det er grækerne. Så der er sådan en meget sydbias, vil jeg sige, i europæisk fagbevægelse i, hvor er det, at lønmodtagerne i virkeligheden føler sig hårdest ramt. Når vi så taler genopretning og genopretningsplaner i forhold til, at de også har et andet sigte, nemlig at fremtidssikre Europa i forhold til den grønne omstilling og den digitale omstilling, så synes jeg, så ser vi nok en bias i fagbevægelsen, europæisk fagbevægelse i hvert fald, at nogle af de her penge til grøn omstilling, det er noget, man gerne vil have fat i mod øst,
Og så når det så gælder det digitale, jamen der kommer vi faktisk langt ind i Nordeuropa, hvor blandt andet Tyskland og tysk fagbevægelse ser nogle udfordringer. Så der er sådan set udfordringer, som jeg ser det over hele Europa, men når det gælder coronagenopretningen, så er det i hvert fald mod syd, at vi oplever i europæisk fagbevægelse, at det har ramt det hårdest. Du nikker, Julie Søjer? Ja, lige præcis. Altså det er jo, der er ingen tvivl om det der, man kan se det, men det er jo også i nogle erhverv, som er altså hårdt udsat, hvor det også er grupper, der ikke har en fast kontrakt, som også bliver hårdt udsat under coronakrisen. Men jeg synes, det der er interessant ved at kigge på, hvordan har man så valgt at håndtere det, fordi jeg er helt med på, at i Danmark har vi ligesom kunne handle ret hurtigt, at vi har haft infrastrukturen til det, og vi har haft pengene til det. Men det, man jo så har valgt at gøre på europæisk plan, det er jo også en helt anden vej ud af krisen, end hvad man har set før. Altså man har jo valgt at putte penge i det, i stedet for at spare sig ud af det. Og det er jo det, der bliver spændende at se også på lang sigt. Altså det er jo først nu, genopretningsmidlerne egentlig skal i gang med at virke. Planerne fra de forskellige lande blev indleveret i sommer for nogen. Ikke alle er godkendt endnu. Men det er jo nu, det bliver spændende at se, hvordan de egentlig kommer til at virke, hvis man tager det som fra EU-perspektiv. Ikke? Fordi det er jo nu, at landene skal implementere deres strategier for at komme ud af krisen. Og der ser vi bare en ændring, i hvert fald i forhold til, hvad man lærte af 2008, hvor især de sydeuropæiske lande var meget frustreret over sparetilgangen til at komme ud af en krise, hvor man nu siger, jamen, hvordan skal vi så investere os ud af det? Og der bliver det jo spændende, både at man kan så investere sig grønt og digitalt ud af det, som har ligesom været overskriften for genopretningspakken. Og man får alle med, fordi det er jo også en ret vigtig dimension. Og det I alle tre er inde på, det er det her med, at da finanskrisen ramte for tilbage 8-9, der var reaktionen, man prøvede at spare sig ud af det, og det er jo noget, som især Socialdemokratiet i hvert fald, især efter 2015, har været meget kritisk overfor, og der er en kontrast til, at nu prøver man ikke at spare sig ud af det, nu prøver man at investere sig ud af det, nu prøver man at holde hånden under virksomheder og erhvervslivet, og det er der sådan i hvert fald enighed om, at virket meget godt i Danmark. Men hvad er det der, hvorfor har man håndteret det her anderledes i EU? Altså har der bredt i EU, både blandt socialdemokrater, men også blandt borgerlige, været en erkendelse af, at det ikke virkede, det man gjorde ved efter finanskrisen, eller har arbejderbevægelsen været stærkere, eller hvad er det for nogle årsager til, at man har skiftet spor? Altså, jeg tror jo, at det var, at man stod over for et jordskælv, han har sagt, og anede ikke, hvad pokker der ville ske. Og så det land, der vel tydeligst markerede sig anderledes, det var Tyskland. Altså det var Tyskland, der ligesom kørte den der sparekurs tilbage under finanskrisen. Nok også fordi Tyskland ikke blev så hårdt ramt af finanskrisen. Og der kan man sige, de fik jo sådan set også en virkelig at mærke coronakrisen. Så jeg tror, det der, at det ikke var... Det var ikke en økonomisk krise. Altså, økonomierne gik jo sådan set meget godt, og så kom der pludselig et voldsomt stød. Og så det, at Tyskland ændrede opfattelse. Under finanskrisen tror jeg, der var den der opfattelse, specielt i Tyskland, at meget i Sydeuropa, de lå nok lidt, som de havde redt, og det var gældsatte lande, og selvfølgelig havde de der nogle store strukturproblemer, men at tro, at man kunne løse dem ved at føre en sparekurs, det var jo helt gak. Der er vel også, kan man sige, lidt en politisk vinkel på det, i hvert fald når jeg kigger på den kommission, vi har siddende nu, så tror jeg også, der er, kan man sige, den her idé om tættere politisk integration, og kan man sige, en mere fælles vej. Det tror jeg ligger mere til den kommission, vi har nu, end nogle af de andre, vi har haft, både Juncker-kommissionen og de andre i min meget, meget lange levetid. Altså der har vi jo en meget, meget politisk kommission, der både på det økonomiske område, men på alle mulige andre, bestemt ikke er bange for yderligere integration. Og det gælder sådan set både det økonomiske, det gælder klima, det gælder det sociale. Altså der har vi, det tror jeg også, der er ligget godt til den her kommission at skubbe på. Så er det klart, så har der været nogle dynamikker mellem medlemslandene. Der har vi jo selv, som dansk regering, vi har selv, som kan man sige, det danske politiske system har jo ikke været de allermest villige til at gå ned ad den her vej. I hvert fald var det i hvert fald ikke oprindeligt. Men der tror jeg i hvert fald fra fagbevægelsens side, vi var selv ude i sommeren 2020, og altså kraftigt tale for det her fra Dansk Metals side, fordi vi i hvert fald har set den her vej som den fuldstændig rigtige, både for vores medlemmer, men egentlig også for alle vores europæiske kollegaer. Men anerkendelsen om hvordan finanskrisen i 8-9 blev håndteret forkert, blev i hvert fald allerede opfattet, før der var en coronakrise. Altså man var godt klar over, at det ikke er vejen, vi skal lave økonomisk politik på i EU. Så det kom ikke fra den ene dag til den anden at sige, okay, vi skal investere os ud af krisen. Altså der var en anerkendelse af, at det var håndteret forkert.
Og jeg er helt med på, at jeg er helt enig i det der med, at Tyskland selv har været ramt ret markant, især på det digitale under corona, har jo selvfølgelig også gjort, at de gerne vil selv sikkert have nogle penge. Men der var politisk set, sådan set, rimelig bredt set, både for højre og venstrefløj, at det ikke den måde, vi ligesom skal håndtere næste krise. Altså, man var begyndt at italesætte, at det er andre måder, og det er jo så i hvert fald bevist, at de her kunne arbejde lidt mere med det. Jamen, det er bare, når nu vi er ved det politiske, så tror jeg jo også, at den dynamik, der ligger i og lå i, at i Brexit, altså var EU i virkeligheden ved at falde fra hinanden. Der tror jeg også, der var en bevidsthed om i kommissionen og blandt specielt os tyskerne, at men altså, det var også et redningsprojekt for EU, fordi ellers så ville man efterhånden begynde at skale af. Så det tror jeg også har været en medvirkende faktor. Ja, måske også den højre nationalisme, man så inde i forhold til de mest udsatte grupper, som også tabte på finanskrisen. Altså det skulle ikke ske igen. Altså der skulle man gå ind og prøve at finde ud af, at man kan understøtte især de mest udsatte grupper i Europa. Og det er jo så spændende at se, om det kommer til at ske. Det er jo så også lidt trist, at hvis det skal være ødelæggelsen, truslen om ødelæggelse, der kan få EU til at gøre det rigtige. Men trods at det jo, og det er det jo virkelig en tragisk baggrund af corona, altså både de liv, der er blevet tabt, de mange mennesker, der er blevet syge, men også de økonomiske tab, som rigtig mange har haft. Så selve håndteringen af krisen er jo sådan lidt juleaften for Socialdemokraterne, når man kan have en aktiv stat, der går ind og bruger nogle penge og hjælper nogle folk og laver trepartsaftaler, inddrager erhvervslivet, inddrager fagforeningerne. Altså sådan, det er jo virkelig sådan, at Socialdemokrater mener, at verden den fungerer og skal fungere. Er der også en risiko for, at det her kan køre sporet på samme måde som austerity, som sparekursen gjorde? Hvad er farerne ved at bruge den her måde at håndtere en økonomisk krise på? Ja, men altså, jeg er sådan set ikke så bekymret, fordi nu, det lyder jo som voldsomt. Du nævnte vel de der cirka 800... Hvad kom vi op på? 806,9 milliarder. Ja, altså, det er godt nok mange penge, men altså, jeg tror, det summer op til cirka 5% af EU's bruttonationalprodukt, og det er over flere år. Og det her, det er jo lidt som vores egen coronakrise. Det her, det er jo ikke permanente udgifter, skal vi huske. Det er nogle engangsudgifter, som falder bort. Omvendt skal man selvfølgelig også anerkende det, fordi hvis vi tager Marshallhjælpen, som kom efter 2. verdenskrig, den sagde man, den var cirka 2% af bruttonationalproduktet. Så altså, det er noget, der vil noget, men det er trods alt engangsudgifter. Der, hvor det kan blive farligt for de offentlige budgetter, det er jo, hvis de der 800 milliarder var 800 milliarder år efter år efter år efter år, fordi så begyndte vi at få problemer. Men det er det jo ikke. Altså, jeg ser nok grundlæggende 2 udfordringer. Du laver selv julemetaforen, Niels, ikke? Altså, den første fare, der kan være i det her, det er jo, at det er jo smørklatten, der er for lille og smelter i risengrøden, ikke? Altså, og den tror jeg ikke, vi falder i, fordi jeg tror egentlig, at der er noget volumen på det her. Men altså, så er der jo risikoen for, at pakkerne simpelthen er for bløde. Altså, at det er de forkerte gaver, der ligger under træet, ikke? Altså, at pengene bliver brugt forkert ude i medlemslandene, fordi det er sådan set der, hvor vi er mest bange. Der er vi jo i Dansk Metal. Det er klart, at vi jo repræsenterer jo smede, svejser, industriteknikere og alle dem, der arbejder ude på virksomheden i Produktionsdanmark. Vi er jo til de lidt hårde pakker. Altså, at det her, det skal lige så vel som det lille barn hellere, den lille dreng, der sidder hjemme på værelset, hellere vil have en computer eller en iPad, end han vil have de bløde pakker, så er vi jo også meget til, at de her penge skal investeres i den digitale omstilling af Europa. Noget, der kan fremtidssikre vores eksportarbejdspladser, industriarbejdspladser og gøre Europa mere konkurrencedygtig i forhold til resten af verden. Fordi der har vi et efterslæb. Altså, nu har vi snakket om Tyskland her, ikke? Og det digitale efterslæb. Jeg tror, at mange, der sidder derude og ser netavisen Bios video her, kan jo huske, at nogle tyskere har gået med de her papirlapper, som var coronapas med kuglepinden og faxmaskiner osv. At der har simpelthen været et efterslæb. Men vi har det jo også i Europas industri. Når vi kigger på Sydeuropa, nogle af de lande, der virkelig har lidt her, så er det de lande, der er allermest bange for robotter. Altså Grækenland, Kroatien, Cypern er de lande, der er allermest bange på den her dagsorden, hvor vi er langt frem i Danmark. Vi er nummer 1 på EU's digitale rangliste, og der har vi altså en meget, meget vigtig opgave i at sikre, at de her mange over 800 milliarder bliver brugt ordentligt på nogle rigtig, rigtig hårde pakker, så det ikke bliver de der bløde pakker under træet, der som man alligevel bare lægger op på værelset og aldrig nogensinde får brug for. Julia, er du også bange for de bløde pakker? Jeg er i hvert fald enig i det her med, at det skal tænkes klogt, og det skal tænkes jo langsigtet, som nok er det, Johan også siger. Altså det er jo ret vigtigt, at det bliver tænkt ind i
også kommende generationers arbejde og nye former for uddannelse. Altså, der er mange dele i det, når man laver grøn og digital omstilling. Det er jo også menneskelige kompetencer, og det er jo helt vildt vigtigt, at man ikke bare bruger pengene kortsigtet og lige hvad der er brug for nu, men hele vejen igennem kan tænke, hvordan pengene investeres i fremtidens udfordringer. For det er jo også det, man ved, corona-udfordringen nu, men altså samtidig er der jo klimakrise og biodiversitetskrise og ulighedskrise og alt sådan noget, og det skal jo, de her penge jo være med til at arbejde for, ikke sker. Og der har jo lige meget corona eller ej jo været massivt brug for, at der bliver skabt investeringer i fremtiden. Corona har så tydeligt vist, at der har været behov for det. Og det er jo så det, man skal se langsigtet. Og der tror jeg også, det er fint nok, at kommissionen ligesom kører en mekanisme, der hedder, jamen landene skal ligesom følge op på de pakker eller de planer, de laver løbende, ellers får de heller ikke udbetalt pengene. Altså, så det handler ikke kun om måske at give bløde pakker i starten, men man skal faktisk kunne bevise, at man også tænker langsigtet. Og det er den mekanisme, som kommissionen ligesom har sat op, som også er forholdsvis ny. Altså, nu skal de vurderes hele tiden og se, om de lever op til de målsætninger, der egentlig bliver sat. Hvis man var mere liberal, end jeg måske er, så vil man måske indvende og sige, at altså, grunden til, at Danmark klarer sig bedre end Sydeuropa, har ikke så meget med corona at gøre. Det har noget at gøre med, at vi har lavet nogle reformer, og vi har et arbejdsmarked, vi har nogle digitale kompetencer, masser af forskellige ting. Og at det, at man laver den her, som jo også er en omfordeling, fordi Danmark står jo ikke til at være dem, der modtager flest af de penge her. Det er alligevel danske skatteydere, der er med til at give dem. Men at man giver de her penge til Sydeuropa, gør måske, at de ikke behøver at lave nogle af de samme omstillinger. Altså, de behøver måske ikke at hæve pensionsalderen på samme måde, som vi har gjort i Danmark. At man egentlig bare er med til at udskyde, at de får deres egen økonomi på fode. Køber I det argument, eller måske har I nogle argumenter imod det argument? Altså jeg tror i hvert fald, en af argumenterne mod det kan man jo også se, bliver spundet for dansk industri, er jo, at det også handler om altså danske virksomheders investeringer, og man kan se danske virksomheder i Sydeuropa nu komme meget mere ind på de markeder, så at der også kommer penge tilbage fra genopretningspakker fra andre lande tilbage til Danmark, selvom det måske ikke kun er de her 11,5 milliard danske kroner, som Danmark får, så kommer det også til at gavne Danmark og danske virksomheder i forhold til, hvad det er for nogle investeringer, der skal laves i andre lande, fordi at danske virksomheder har de kompetencer, der skal til for at levere på genopretningspakken. Men danske virksomheder skatteyder er vel ikke sådan en til en det samme? Nej, det er rigtigt, men det kommer jo ind igen i forhold til, at det er danske kompetencer og danske virksomheder, som også får glæde i de penge, som regeringer måske bruger på at investere i grøn omstilling, for eksempel. Altså en af de ting, der jo ligesom kan forhindre det, det der ligger i dit spørgsmål, at de nu bare bruger de her penge, og så lade være med at lave de omstillinger, der er nødvendige. Det er jo trods alt, at du skal redegøre for, hvad du vil bruge pengene til, og det skal pege i den retning. Altså det er jo noget af det, der har været diskussion omkring strukturfondene, at det er mere blevet opfattet som nogle penge, du nærmest bare hælder i et hul, fordi at, altså hvad er det nu, man skal opfylde for at få dem? Man har sådan set fået dem på forhånd. Så det er jo da et argument, og så vil jeg sige, at du vil jo altid kunne diskutere det her med, skal du spare dig til at lave strukturforbedringer, eller skal du sådan set investere dig til at lave strukturforbedringer? Og det her er jo metoden, hvor man siger, her vil vi sådan set også investere os til at lave strukturforbedringer. Fordi selvfølgelig er der udfordringer i nogle af de sydeuropæiske lande, men det er jo lidt ligesom os selv i 90'erne, hvis vi går tilbage. Jamen det var jo også via investeringer og via fremgang, at vi sådan set fik lavet en masse strukturforbedringer. Og den negative historie for Danmark har vi jo sådan set efter finanskrisen, hvor du jo sparede dig og fjernede rettigheder osv. Og jeg mener, der er ikke ført bevis for, at den her tid efter finanskrisen, den var bedre, end den var i 90'erne. Jeg vil sige snarere tværtimod. Altså, jeg vil sige, at jeg er sådan set bare enig i, hvad både Lars og Julie siger. Vi har jo også i Metal masser af ansatte ude på alle de her virksomheder, der står til at få massiv gavn af det her, om det så er Grundfos, om det er Danfoss, om det er Vestas eller alle mulige andre. Men der er også en anden vigtig lønmodtagervinkel, fordi hvis vi kigger helt overordnet på det fra Europas perspektiv, så er der nødt til at være noget forbedring for de allersvageste europæere i det her. Der har vi altså valgt den vej, hvor vi har brugt med rigtig mange penge på det.
Det er vi sådan set tilhængere af med tal, fordi alternativet til det, hvis der skal gøres noget andet socialt, det er jo, at vi får den absolute hadegave, hvis jeg må bruge det udtryk i gavemetaforen og julemetaforen her, som er, at Europa skal føre endnu mere social og arbejdsmarkedspolitik. Forstået på den måde, at vi harmoniserer nogle af de ting, som vi jo virkelig er bange for i Danmark. Så ved at vi både gennem genopretningsfonden, men også når vi snakker den grønne omstilling, hvor der jo altså ligger sådan en social klimafond i forhold til den klimapakke, der ligger, at vi hjælper resten af Europa godt på fod igen, hjælper dem med at løse nogle udfordringer, sørger for ikke at være bange for den her omfordeling på tværs af Europa, så modvirker vi jo også det ret store pres, der desværre er fra dele af Europa om, at man skal harmonisere nogle af de ting, som i virkeligheden kender med at udfordre den danske model og danske lønmodtagere. Så sådan lønmodtagervinklen er i virkeligheden, at vi ikke er bange for at sende penge til vores kollegaer i resten af Europa. Det vi er bange for, det er hvis man begynder, som der desværre også kan være lidt tendens til, at harmonisere nogle af de politikker. Det kan være mindsteløn for eksempel, det kan være overenskomst og arbejdsmarked, som vi er rigtig bange for, at EU tager en for stor rolle på. Hvordan er det? Altså, det er som sagt, det er de grønne omstilling, det er digitalisering, det er infrastruktur, det er sundhed. Og det er nogle ting, jeg tænker umiddelbart, det er Danmark ret gode til. Altså, vi har en kæmpe medicinalindustri, altså vi har vindmøller, vi har pumper, og sådan. Det ligger jo lige til højre benet, også som du er inde på, det der med, at man eksporterer det. Altså sådan, kan I prøve at blive mere konkret? Altså, er det en pumpe? Er det en vindmølle, der skal stilles op i Grækenland? Er det en robot, nogen fra Fyn kan tage 2.000 km sydpå og stille op i en fabrikshal der? Eller er det nogle tjenesteydelser? Altså, hvad er det egentlig, man kan eksportere fra Danmarks side? Jeg tror, man skal dele det op i to, for selvfølgelig er der noget, hvor vi direkte kan levere. Men det, der sådan set er meget vigtigere, det er jo, at vi er så sammenfiltrede, så det vil sige, at når det går godt i de andre europæiske lande, så går det også godt for os. Altså hver enkelt, altså for eksempel, vi er jo en meget lille åben økonomi, ikke? Men meget af vores eksport går jo til andre europæiske lande. Vi lavede for nogle år siden sådan en opgørelse, og hvis du tager Europa som helhed, så er det jo en mere lukket økonomi faktisk end USA er, fordi man siger jo altid, at USA, det er jo sådan set, de kan næsten selv bestemme. Så det kan vi sådan set også internt. Så derfor tror jeg ikke, man kan ikke bare sige, det er det projekt, så kommer der en vindmølle fra Vestas, eller det er det projekt, så kommer der en robot fra Robotics, eller hvor det nu kan være. Nej, det er det, at der kommer mere og mere købekraft, som gør, at så kommer der måske turister, så sælger vi noget, der overhovedet ikke har noget med den her pakke at gøre. Så i det gode, der vil det simpelthen jo sprede sig. Men så tror jeg, man skal også være, vi skal jo ikke kun gøre det for vores skyld. Altså, det her, må man sige, det er jo også noget omkring europæisk identitet, europæisk sammenhængskraft. Og der kan du sige, at skrækscenariet er det der, at det bryder op, eller vi får Europa i flere hastigheder. Men vi bliver også bare nødt til at indsætte, at vi er en del af EU, og derfor har vi sådan set også et eller andet sted et ansvar for, vi kan ikke være totalt ligeglade med, hvordan det går i Spanien, eller Italien, eller Grækenland. Du nævner det her med, at Danmark er en åben økonomi, og resten af Europa er en mere lukket økonomi. Hvad betyder det i praksis? Altså, hvad vil det sige? Jamen det er jo, at meget af den aktivitet, altså tjener man sine penge via eksport, det gør Danmark jo i høj grad. Altså vores eget private forbrug, vores investeringer osv. betyder ikke lige så meget, som det for eksempel gør i USA. Men min pointe er, at dem vi især handler med, det er andre europæiske lande, så når du kigger samlet på det, så det er lidt ligesom, hvis du for eksempel tog København, så kunne man sige, at det er jo en sindssygt åben kommune, fordi der er jo ikke meget af det, der foregår i København, der bare afhænger af København, og det er jo fordi, man handler med resten af Danmark. Altså på den måde kan du betragte Europa som sådan, hvis du ligesom tog Danmark og delte det op i landsdele eller i kommuner, ikke? Så min pointe er bare det her med, at vi er meget afhængige af hinanden. Altså, og dermed også meget følsomme. Altså, hvordan det går hos os, er påvirket af, hvordan det går i Spanien, hvordan det går i Tyskland, hvordan det går i Frankrig. Ja, vi diskuterer EU's hjælpepakke, som skulle hjælpe os ud af coronakrisen, oven på coronakrisen. Nu har vi så stadig en coronakrise, desværre ser det ud til. Men mit navn det er Niels Jespersen, jeg er chefredaktør på netavisen Pio, og med mig i studiet der har jeg Dansk Metals EU-chef Johan Moesgaard Andersen og Julie Rosenkilde fra Nyt Europa og Danske Arbejderbevægelsens Erhvervsråds direktør Lars Andersen.
Når man laver den her fælles måde at gå ud og bekæmpe et problem, der rammer alle, altså corona, hvordan tror I, det vil påvirke danskernes syn? Fordi som I nok også måske kan høre på mine spørgsmål, jeg prøver lidt at tage udgangspunkt i, hvad jeg også hører andre folk sige, så er det jo lidt det her med, hvad får vi selv ud af det, hvad er der i det? Og man solgte måske også EU oprindeligt til danskerne. Det var noget med, at vi kunne sælge nogle flæskesteg, nogle svinekamme til tyskerne, og det var sådan meget købmandsskabet. Men det vi ser nu er jo også sådan som du også er inde på, Lars, at vores økonomier bliver mere og mere sammenfiltret. Hvordan tror I, det vil påvirke danskernes syn på Europa? Det er klart, det har vi jo sådan set relativt gode tal for. Fordi der bliver hele tiden gennem det, der hedder Eurobarometer og alle mulige andre analyseinstitutter, så måler man jo både danskernes og europæernes EU-opbakning. Og når vi kigger i tallene, så kan vi sådan set se, at danskernes EU-opbakning er på et niveau, som er meget, meget højt. Jeg tror, at nogle af de højeste målinger, vi har haft, det har været omkring 2020, lige efter, op til og efter Europaparlamentsvalgkampen. En del af det kan jo forklares af Brexit. Altså at i takt med, at man har set rigtig meget kaos over i et parlament, hvor der sidder en speaker og råber order hele tiden, mens de opfører sig som børnehavebørn, og lastbilkøerne bliver længere og længere, jamen så er det klart, så har man på en eller anden måde jo set et skræmmeeksempel der. Men det korte svar er jo, at når opbakningen er så høj til den europæiske union, som den er lige nu, så er det jo også fordi, at der et eller andet sted i befolkningen er en bundklang for nogle af de her spørgsmål. I Dansk Metal spørger vi selv vores tillidsrepræsentanter af og til om deres syn på Europa. Når vi ligesom spørger til for eksempel det indre marked, og hvordan det fungerer nu, og deres syn på det, så er det lige nu 2%, der mener, at det er rigtig, rigtig skidt for deres arbejdsplads. Det svarer altså til, at hvis du tager 50 gode tillidsrepræsentanter, der læser netavisen Pio og stiller op på række, så er der en af dem, der er kritisk over for EU's indre marked lige nu. Så det er jo altså nogle ret klare tal, der egentlig også bare, når vi kigger på lønmodtagersiden, viser, at opbakningen til EU sådan set, det er ret stor lige nu. Der er en bundklang i både befolkningen og blandt lønmodtagerne af, at EU faktisk godt kan være med til at løse nogle af de store spørgsmål. Men jeg tror så samtidig også, altså jeg er helt enig, altså man kan jo tydeligt se på målingerne, at der er kæmpestor opbakning til det europæiske fællesskab. Europæiske Union, fordi nu er det efterhånden 50 år, Danmark har været medlem. Og ja, debatten har været der altid, men jeg tror måske også, det er en sund kritisk tilgang til, hvad det er, der bliver. Altså det er sådan, når vi tager debatten, ja, der er kritiske røster og sådan noget, men det er ikke ens betydning med, at man vil væk fra det. Altså det er hele tiden hvordan er det så, vi kan optimere fællesskabet? Vi vil gerne tage en debat. Det er lidt svært at forstå, derfor er vi måske lidt kritiske, når vi starter en diskussion. Men der er ingen tvivl om, at opbakningen er der, når man går ind i en diskussion om forskellige emner. Og så også især, fordi altså, de sidste 50 år, der er jo kun kommet mange flere grænseoverskridende problematikker, corona, klima, biodiversitet. Og når man tager diskussionen på enkelt niveau, eller på enkelt tema, så ved man godt, at man skal finde løsningerne i fællesskab. Selvom hvis man tager en diskussion om EU, kan vi godt have de kritiske røster, og hvad finder de på i Bruxelles, og det er langt væk, og det er svært. Men når man så tager debatten om de enkelte, om det er vaccineudrulning, eller hvordan vi ligesom skal håndtere kriserne, altså så er der en kæmpe opbakning til, at det skal løses i fællesskab. Det er ikke ens betydning, at man synes, at det altid løses bedst, men det skal klart løses. Eller løses godt nok, men det skal klart løses i fællesskab. Men det er klart, det er også, altså, måske er EU-opbakning mere sensitiv, end vi går og tror, ikke? Fordi går vi tilbage, jeg har selv skrevet en meget, meget, synes jeg selv, anbefalesværdig bog, der hedder Stemmer fra Produktionsdanmark, en debatbog om EU's afgørende betydning for mennesker og kød og blod, og hvor jeg har prøvet at kigge lidt på, snak med helt almindelige mennesker ude i Produktionsdanmark, dybest set, basically, om hvad er det i virkeligheden ved EU-opbakning, hvad er det, der giver dem EU-opbakning, hvad er det, der gør, at de bakker op. Og det er jo i høj grad, når ting rimer på arbejdspladser og hverdagen, alle de ting, vi har snakket om her. Men det er klart, at mange af dem her har jo også haft perioder i deres liv, hvor de har været kritiske over for den europæiske union. Når flygtningene vandrer op ad E45-motorvejen. Der kan være ting på arbejdsmarkedspolitikken. Jeg tror også, der kan være, når nogle af de her store velfærdspolitiske spørgsmål kommer op. Jeg synes, vi så det ved Europaparlamentsvalgkampen i 2014. Det er jo ikke længere tid siden end det. Med alle de her spørgsmål omkring børnepenge til andre europæere. Så rammer vi en eller anden nerve i befolkningen, hvor der er befolkningen altså ikke med.
når det gælder velfærdsydelser, når det kan gælde dele af arbejdsmarkedet. Så er der hele flygtningespørgsmål, som jo også deler vandene i Danmark. Men der er det klart, der er vi jo i en tid lige nu, at når der er økonomisk krise, det er de her store spørgsmål, vi diskuterer. Når vi diskuterer klima, sikkerhed, så er det bare, der tror jeg, Julie er meget ret i, det er i hvert fald en svær kommunikationsposition at mene, at vi kan løse klimakrisen eller sikkerhedskrisen og alle mulige andre kriser fuldstændig alene. Det er jo, når de der andre spørgsmål kommer op, og der tror jeg altså, at det er velfærd og det er arbejdsmarked, delvis flygtningepolitikken, som kan splitte det her til atomer. Og der har vi jo, alle vi EU-tilhængere har jo et ansvar for at fremtidssikre debatten ved netop at vise nogle af de sejre, som unionen jo faktisk har på det i de her år. Det er jo noget, der supplerer. Men så kan jeg godt tænke mig, Julie, altså det vi kan høre på Johanna, det er jo noget, som generelt den danske fagbevægelse er meget bekymret for. Det er jo sådan nogle ting som, at de ydelser, man har som dansk lønmodtager, ligesom skal udbredes til resten af Europa, fordi det betyder egentlig, at folk, der kommer fra rigtig fattige lande, nærmest kan komme til Danmark og leve af en eller anden form for offentlig understøttelse, og så underbyde herboende arbejdstagere. Og der er også spørgsmål om mindsteløn, for eksempel, som fagbevægelsen er imod, men som jeg deler i hvert fald altså Stine Bosse, for eksempel fra Europabevægelsen, du er fra Nyt Europa, men hun er meget pro, at man skal have en fælles europæisk mindsteløn. Og Nyt Europa er jo det her, altså centrum-venstre progressiv, det er I går ud fra, pro-EU-organisation. Altså, deler du den bekymring, man har i store dele af fagbevægelsen, eller er I måske et andet sted, når det kommer til mindsteløn for eksempel, og rettigheder til lønmodtagere fra andre lande? Altså, jeg tror, at den debat, vi rigtig gerne vil have, det er egentlig også det, som Johan har været inde på allerede. Altså, det er, at vi er solidarisk og godt kan overføre midler og finde ud af, hvordan vi ligesom skal løfte bunden af Europa. Og hvordan det skal ske, der er jo så alle mulige forskellige metoder. Nyt Europa har som sådan ikke en officiel holdning til mindsteløn. Man siger, at der er forskellige måder, det kan gøres på. Men vi har en ret stor bekymring om den stigende ulighed i Europa. Men er samtidig helt med på, at vi ligesom skal beskytte det system, vi også har i Danmark med ret til overenskomst, ret til parterne ligesom kommer frem til løn. Og altså hele den diskussion, synes vi, man skal tage ved lære af rigtig mange andre steder i EU og sige, hvordan kan arbejdsmarkedets parter egentlig spille en større rolle i andre europæiske lande. Og det ved jeg så også, at kommissionen arbejder rimelig stærkt på at sige, den model, vi har i de skandinaviske lande, det skal vi gerne have overført til andre lande, for det gør sådan set, at lønnen kommer højere op, end hvad vi ellers har set især i de sydeuropæiske lande. Men jeg tror, vores debat generelt går rigtig meget på, hvordan vi højner bunden af Europa. Fordi det er også det, der skaber en usikkerhed for EU generelt. En stigende ulighed, som man har set siden finanskrisen, sådan set også, skal håndteres. Og det skal håndteres på arbejdsmarkedet, men det skal også håndteres i forhold til dem, der er uden for arbejdsmarkedet, for den sags skyld. Og der skal vi jo tage nogle forskellige diskussioner om, hvordan det gøres, samtidig med, at man ligesom er beskyttende over for den danske model også, ikke? Jeg hører, at Nyt Europa ikke går ind for EU-mindsteløn. Det synes jeg er en rigtig, rigtig god nyhed, som vi har fået her i dag. Det er jeg meget, meget glad for. Jeg vil sige det på en måde. Jeg deler også det her ønske. Så kan jeg også bevæge mig lidt tættere på jer nogle af de her spørgsmål. Altså, vi deler jo også fuldt ud det her ønske om, at Europa skal hænge socialt sammen. Vi gør selv meget fra dansk fagbevægelses side. Vi støtter jo projekter i den tredje verden. Vi har brugt millioner af kroner på organisering i Europa. Og der må vi også nu, når man sidder hos dig, Niels, så skal man jo også sige sandheden. Altså, så skal man jo ikke sidde og holde på hemmeligheder. Og der vil jeg altså sige, at en af de udfordringer, vi har i Europa, når det gælder organisering, det er jo, og det kan jeg jo sige, fordi vi bruger penge, som sagt, både i den tredje verden og Europa. Når vi bruger penge i Afrika på de kenianske bilfabrikker, prøver at lave projekter, der hjælper med at højne organiseringsgraden, sørger for at lave gode overenskomster, så kan vi sådan set godt løfte en del derude. Når vi så laver projekter i Baltikum og andre steder, det har vi også brugt en del midler på. Når man så, og nogle gange skal man jo ikke kun kigge på strategierne, som Churchill sagde, man skal også nogle gange kigge på resultaterne. Når man ser bare for nogle resultater, der er i Østeuropa for dansk og nordisk fagbevægelse, så er de faktisk ikke særlig prangende. Vi er ikke gode nok til enten at hjælpe dem, eller også er de ikke gode nok selv til for eksempel at løfte opgaven med at organisere sig i fagforeninger, lave overenskomster. Der har man nogle gange indtryk af, at det er nemmere i Afrika. Og der er altså ikke nogen, der har knækket koden endnu. Og det er jo derfor, vi fra Metals side siger, det er vigtigt at støtte med penge til de her lande. Det er vigtigt, at de nationale regeringer tager en rolle. Vi kan også styrke den sociale dialog i Europa. Der har kommissionen, der har EU-systemet jo over tid sådan haft en nogenlunde konstant pengeforbrug på at støtte social dialog. Det kunne man sagtens højne. Men vi er også nødt til at sige,
vi har simpelthen ikke knækket den kode, siden at de her lande er blevet selvstændige i Østeuropa, siden at de trådte ind i EU ved Københavnerkriterierne osv. i 2004. Den opgave, den er massiv, og der er altså ikke nogen nem løsning. Og jeg kan godt nogle gange være i tvivl om, hvad det næste greb skal være. De greb, der kommer nu, kan jo være nogle lidt panikgreb fra EU-systemet. Så skal vi bare harmonisere en masse ordninger osv. Og altså, jeg har virkelig svært ved at komme med svar her, andet end jeg synes, vi skal føre en solidarisk økonomisk politik, overføre penge fra nord og til de svære dele af Europa, styrke den sociale dialog osv. Men det vil ikke være et ærligt svar at sige, at det bare er nemt, hvordan vi får løftet Østeuropa på det. Nej, organiseringsgraden det er selvfølgelig et, men det er jo også at få alle de mennesker, som så ikke er organiseret. Det er jo sådan set også i Danmark eller i andre skandinaviske lande, hvordan man får dem med og sikrer, at de også har fair vilkår på arbejdsmarkedet. Og så hele diskussionen om dem, der er uden for arbejdsmarkedet. Altså, hvordan højnes det niveau, altså, så der ikke er mennesker i fattigdom, som også er rimelig brutal fattigdom, hvad vi ser i EU. Og den sociale dialog er sindssygt vigtigt at tage, hvis vi også skal videre efter kriser. Lars, du markerer? Ja, det er bare, der er jo ingen tvivl om, at vi undervurderer jo totalt, hvad det betød, at de østeuropæiske lande kom ind, og at arbejdsmarkederne ligesom blev åbnet. Altså det her med den fri bevægelighed, det var jo tænkt i det gamle EU, hvor folk sådan flyttede lidt rundt, alt efter hvad der var af arbejdsløshed forskellige steder. Og da man så åbnede til Østlandene, så var det jo tydeligt jo, at deres levestandard var mange gange lavere end vores, ikke? Og der kan man så sige, der har vi jo sådan set i Danmark, fordi vi har en stærk fagbevægelse, været nogenlunde i stand til at holde dem stangen, sådan at du har eksempler på folk, der er blevet udnyttet, og specielt inden for landbruget har du meget lav løn. Men ellers så har du nogenlunde været i stand til at kunne holde, at folk i hovedparten arbejder på danske løn- og arbejdsvilkår. Men det har du jo ikke i mange af de andre europæiske lande, hvor fagbevægelsen står svagt. Og det er svært, hvad er løsningen? Ja, du kan sige, en løsning, det er jo det her med, at de får velstandsfremgang, ikke? Og det kan man jo også se, at det er svært at rekruttere polsk arbejdskraft efterhånden, fordi at lønningerne er ved at være meget gode i Polen, ikke? Så nu skal vi ned i Rumænien og Bulgarien og hente folk. Så det er jo den der velstandsfremgang, og det er jo det er jo ligesom målet med EU. Men det er også, vi kan også tydeligt se, at vi havde nok også en drøm om, at det blev demokratier. Og man må sige, altså Ungarn, Polen, altså hvor meget demokrati er der? Man ser jo også, altså, at EU-kommissionen har nogle kampe med dem, altså hele deres retssystem og deres demokratiske. Der er man nok undervurderet, hvad det vil sige. Altså, var de hele taget demokrati før 2. verdenskrig, og så har de været under kommunistisk styre så lang tid, og de er vel dybest set mere næsten blevet sådan nogle autokratier, eller sådan noget, hvor vi måske havde håbet på, at de blev demokratier. Jo, og så kan man sige, så med den EU-skepsis, der trods alt er i de befolkninger, så er det heller ikke nødvendigvis skidt at være statsleder og have EU-systemet som modstander. Og så bliver det jo rigtig svært for os at løse de problemer, ikke? Jeg synes, Lars, du også siger noget meget centralt i forhold til sådan, det danske arbejdsmarked i forhold til andre EU-lande, ikke? Fordi vi ser jo også eksempler i Danmark på nogen, der bliver mishandlet enkelte gange, chauffører i Padborg og alt muligt andet. Men det er klart, foregår der noget ulovligt eller noget overenskomststridigt, så har vi gode muligheder for at opdage det. Altså ved at have en stærk fagbevægelse, der kan sikre overenskomster bliver overholdt, ved at have en effektiv stat til at håndhæve det, der er ulovligt. Nogle af de her problemer i andre EU-lande, det er jo ikke mangel på lovgivning kun. Altså, der er faktisk mange af de her lande, der har lovgivning, der sikrer lønmodtagerne. Men udfordringen ved lovgivningen den vej, det er, hvem søren er det, der skal håndhæve de her spørgsmål. Når der sker mishandling på arbejdsmarkedet, når der er nogen, der går til langt under de mindstelønninger, der er i de lande. Og der har vi altså ikke fundet de svar. Der er staterne, der er altså relativt svage stater i Europa til at håndhæve det her. Og det er et problem, som man ikke løser særlig nemt andet end, at de her lande et eller andet sted selv skal klare det også. Men det der med sådan at håndhæve lovgivning, eller hvad, som du lige er inde på i forhold til arbejdsmarkedet, synes jeg også, det er interessant det her med, hvad vi forventede af det, altså, som demokratier i Østeuropa. Med genopretningspakken har man nu ligesom valgt også at putte hele retsstatsmekanismen ind, for at sige, men kan EU så håndhæve rule of law i de østeuropæiske lande, og hvis man ligesom ikke lever op til det, Ungarn, Polen, jamen, så får man ikke udbetalt pengene, og det kan jo også så have en social bagside sådan set til sidst. Så det er bare interessant at se, hvad kommer det egentlig til at have af effekt,
i forhold til håndhævelse af rule of law, når det monitoreres udefra, og hvilken betydning har det så for landene, ikke kun regeringerne. Fordi det kan jo også have en kæmpe negativ bagslag for de mennesker, der bor i landene, hvis ikke man får udbetalt pengene til at genoprette efter corona. Så det er i hvert fald en måde at håndhæve noget lovgivning på en anden måde her ved rule of law og de ting, der sker i Ungarn og Polen. Da vi forberedte det her event, der var præmissen ligesom, at coronakrisen var lidt noget, der lå bag ved os, og nu skulle vi finde ud af, hvordan vi kunne komme ud af den osv. Og nu står vi så og stiger ind i, hvad der kan blive en ny nedlukning. Altså vi optager her onsdag, og i aften der skal der være et nyt pressemøde, hvor der jo nok kommer yderligere restriktioner på. Vi står for, at altså, der er en ny variant på vej, og vi kan stå over for en ny nedlukning. Danmark er langt fremme med vacciner og nok også at udrulle boostershots, men det er man jo ikke i resten af Europa. Jeg går ud fra, at der er grænser for, hvor mange gange man kan finde de 800 milliarder euro til at lave støtteordninger, selvom det er et engangsbeløb. Altså, hvad kigger vi ind i nu? En ny recession for Europa, eller kommer vi til at klare det her lige så godt, som vi har klaret den forrige coronakrise? Jeg ved godt, det er svært at spå om, men måske vi kunne lokke en prognose ud af vores økonom. Det er Lars. Ja, det er jo nok mere en spot om, jeg fisker efter, jeg er klar over. Jamen, det vil du da helt sikkert kunne se nogle af de steder, hvor vaccineudrulningen er meget lavt, og det er jo mange af de østeuropæiske lande. Altså, det tror jeg, der kan det godt slå hårdt, altså fordi at et eller andet sted, hvis nu man er kynisk, så er det måske også bare, at du har dårlig test og så videre, ikke? Så måske lukker man bare øjnene for det. De fleste steder i Vesteuropa kan man jo se, der er du slået hårdt ned nu, og du går hårdt til makronerne med vaccine. Og det tror jeg gør, at når du er, altså med den viden vi har, hvis du er et par måneder fremme, så burde du være nedadgående igen, ikke? Men altså, med alt det, vi er blevet overrasket over her, så tager jeg 117 forbehold. Men jeg tror ikke, det bliver ikke det der, som vi så, da vi ligesom lukkede ned, og det hele lukkede ned. Altså, det kan du allerede se nu. Altså, de restriktioner, det der tegner sig, det er vel nattelivet og nogle skoleelever, der sendes hjem hen over jul og så videre, ikke? Det er jo ikke på samme måde den der totale nedlukning. Og man kan sige, nu er det jo Lars' opgave at komme med løsninger, og vores andre så komme med udfordringer uden nogen som helst løsninger. Så sådan bare lidt udfordringer herfra. Det er jo, at når vi snakker vacciner i Østeuropa, så er det jo fordi, de er bange for staten også. Altså, den dag i dag, nu kommer der en stor stat og siger, at vi skal vaccineres. Eller det kan der være en skepsis overfor. Det peger også ind mod en af de andre udfordringer, vi har snakket om i dag, med for eksempel Tysklands digitalisering. Når der bliver sagt, nu skal vi have en masse digitale vacciner, det kommer staten og siger, det er heller ikke så godt. Så der har vi altså en ret stor udfordring med det her, fordi og der skal vi jo være glade for i Danmark, at vi trods alt har så stor tillid til staten, som vi har ved et af de lande i Europa, hvor der er størst tillid til staten og til regeringen. Så det skal vi være rigtig glade for. Jeg mener, det er omkring 75% af den voksne befolkning i Europa, der er vaccineret. Så det går da den rigtige vej, ikke? Men der er der ingen tvivl om det. Altså, det er en kæmpe udfordring også med boostervaccine, og det er altså interessant at se, om flere følger trop med, hvad der sker med Østrig, om det ligesom er vejen i stedet for at lukke ned. Fordi man er så bange for det, ikke? Men, Jo, plus at man kan sige, hvad der vel er en del, der tyder på, at de her nye varianter, at der stadigvæk vaccinerne har en effekt, så vil vi jo stadigvæk måske kunne se meget høje smittetal, fordi vi jo tester. Men hvis det ikke slår ud i det her med voldsomme stigning i hospitalsindlæggelser og dødsfald, så tror jeg ikke, det så, altså det er først, hvis det slår ud i det, så kan det virkelig blive et problem, ikke? Fordi så er man simpelthen tvunget til at lukke dele af samfundet ned. Men vi vil jo godt kunne leve med høj smitte, hvis ikke det giver sig udslag i, at hospitalsystemet bryder sammen, eller vi ser en kraftig overdødelighed. Fordi altså, vi har jo også før i historien haft voldsomme influenzaepidemier og sådan noget, som jo ikke har kunne måles voldsomt meget på den økonomiske aktivitet. Altså vi vil jo se, at restriktionerne rammer asymmetrisk i Europa, ikke? Altså nogen kan være et godt sted på kurven, og nogen kan være et skidt sted, og så vil det være forskelligt. Sådan har vi jo egentlig også set det her efterår. Jeg var selv på de franske
metalarbejderes kongres 2 dage efter, at politikerne i Danmark havde erklæret os fuldstændig coronafri. Alle restriktionerne var røget, og der skulle jeg altså have mundbind på i flyet, i toget, i taxaen, i endnu et tog, for så sidde med mundbind på en kongres i 2 dage. Og der måtte jeg jo tro mine franske kollegaer med, at hvis det eneste tidspunkt, jeg skal have mundbindet af, det er, når jeg står på talerstolen, så bliver det eddermame med en lang tale på vegne af Dansk Metal, der kommer her. Så det har vi jo været vant til, det her med, at restriktionerne på en eller anden måde har ramt over efteråret og vinteren forskelligt mellem de europæiske lande. Og det tror jeg, det er jo det, vi ser ind i igen, at vi kan være lidt forskellige steder på kurven, de forskellige lande. Men i forhold til det her med den økonomiske prognose, at man kan sige, under det tyske valg, der kom Olaf Scholz også til at sige, at vi skal have permanent genopretningspakke, selvom det traktatmæssigt ikke er muligt. Men det bliver bare interessant generelt. Nedlukning eller ikke. Nu har vi en ny tysk regering. Hvad betyder det også fremadrettet for den økonomiske politik på EU-plan? Der kommer helt sikkert til at ske nye ting. Om det er andre pakker, der går ud over det 7-årige budget, eller hvad der bliver lagt frem, det bliver i hvert fald interessant at se, nu når han er taget i ed. Vi har et spørgsmål fra en af vores seere, Jakob Thiemann, og det er måske blevet svaret lidt på det, men I kan stadig få lov at uddybe, hvis I har lyst. Men han spørger om en genopretning af europæisk økonomi, om det er en mulighed for at komme den stigende ulighed til livs. Og det kan jo sådan set både være et spørgsmål om Europa, men faktisk også Danmark. Nogen, der vil sige noget om det? Det kan være en mulighed, men det er bestemt ikke nogen garanti. Fordi det afhænger jo af egentlig meget af fordelingspolitikken, må man sige. Den er jo, bortset fra det der, når man er i krise, så er meget af fordelingspolitikken jo altså national. Hvilke skattesystemer har man det hele taget ordentlige skattesystemer? Det var i virkeligheden også noget af det, der var kritikken af Sydeuropa. Det der med, at de havde de store budgetunderskud, ikke? Hvor man siger, ja, men sørg nu lige for, at I kan opkræve skatter. Ikke? Jeg tror ikke, danskere kan forestille sig det, fordi vi har et digitaliseret system med det, man kalder tredjepartsindberetning. Altså det er ikke dig selv, der indberetter, hvad du betaler i skat, eller det er ikke skattevæsenet, der skal opsøge dig. Det er simpelthen tredjepart, det er bankerne, det er arbejdsgiveren osv. Så vi har jo på den måde sindssygt godt styr på folk, og derfor er det relativt billigt og relativt let at beskatte folk, og det er svært at snyde. Der vil jeg bare sige, sådan er det altså ikke, når man kommer længere. Man kunne se, at Grækenland skulle, da de havde de største problemer med den eneste skat, de kunne opkræve, det var sådan set elafgift, fordi der kunne de aflæse måleren, ikke? Altså, det viser bare lidt om, at der også mangler noget infrastruktur på hele det der med at opkræve skat. Og så er vi tilbage ved uligheden. Hvordan bruger du uddannelsespengene? Hvad er det for social sikkerhedsnet, du har? Hvordan er pensionssystemerne indrettet? Ja, det korte svar er jo, at ulighed er vel en funktion af skat, velfærd og sundhed. Ingen af delene af EU-kompetencer. Og det er klart, der er jo et pres lige nu. Altså noget af det første, vi så, var jo det her med, så skulle vi have en sundhedsunion. Det er der tanker på vej. Vi ser egentlig også på skatteområdet, at der er kræfter, der ønsker at delegere mere magt til EU-niveauet der. Vi ser, at Ursula von der Leyen godt vil have en europæisk plejestrategi. Det ligger i kommissionens program. Så der forsøger man også at æde sig ind på det her velfærdsområde. Så der er jo hele tiden nogle kampe om, hvor meget skal være nationalt, hvor meget skal være europæisk. Der har vi jo nok en tendens til fra dansk side, og i hvert fald fra Dansk Metals side, til at sige, at det er rigtig fint, at de her områder ligger nationalt. Vi har ikke noget aktivt ønske om at delegere magt over arbejdsmarked, velfærd og sundhed til EU-niveauet. Det tror vi også kan indebære nogle udfordringer på den længere bane. Så altså, der er jo, vi kan jo lave nogle økonomiske overførsler osv. mellem landene, men altså den her kamp, som der er i gang i EU om at EU skal tage større magt på de områder, den tror jeg bliver svær i hvert fald at overbevise danskerne om, fordi som vi også har snakket om tidligere, så rammer det jo faktisk ind i nogle af de områder, som danskerne generelt har været glade for at ligge på nationalt niveau. Så kan man så samtidig sige, at i hvert fald det, der sker på den grønne dagsorden på EU-niveau, det er, at man hele tiden har ordet just med. Altså det skal hele tiden tænkes retfærdigt, det skal hele tiden tænkes, hvordan man altså ligesom får alle borgere i samfundet med. Altså man er sindssygt bange for gule veste i andre dele af landet. Så uligheden skal tænkes ind i de politikker, der så laves, både på EU-plan, men sådan set også i de enkelte medlemslande. Og jeg er også helt sikker på, at der er også rigtig mange regeringer i andre medlemslande, der er bange for, hvordan altså, den grønne omstilling ikke får alle med. Så det er ligesom en helt ny framing på alle punkter, når man tænker grøn omstilling, som er det, der fylder rigtig meget i genopretningspakken. Så altså, hvis man skal have den positive hat, så bør det tages hånd om også, ikke? Selvom jeg er enig
i det, der ellers er blevet sagt. Så ulighed, det er et politisk valg, og hvis man skal tage en rigtig positiv hat på, så kunne det jo også være, at man en dag kunne drømme om, at det ikke skulle være frygten for gule veste og Brexit og højre radikalisme, som fik Europas magthavere til at indse den sandhed. Det var min opsummering, eller måske nærmere måde at lægge mine egne holdninger ned over det, der er blevet sagt. Men tusind tak til jer tre, som har deltaget i den her podcast, i øvrigt i Socialdemokratiets flotte gruppeværelse med alle de flotte kunststykker på væggen. Mit navn det er Niels Jespersen, og jeg vil også sige tak til jer, der har kigget med derhjemmefra. Tak til Socialdemokratiet for at lade os lave den her udsendelse, og tak til Europanævnet for at sponsorere den. Tak for i dag. Du har lyttet til Europa under overfladen, en podcastserie produceret af netavisen Pio for Socialdemokratiet, med støtte fra Europanævnet. Tak fordi du lyttede med.